Jeg skal gøre. Så recorder vi, Mark. Det er godt. Jeg håber på, at det bliver lige. Når jeg tager tid herovre, så må vi lige prøve at sørge for, at vi ikke får snakket i 20 minutter. Ja, ja. Godt. Jeg finder ud af, når det ikke er Tobias og mig. Byd mig velkommen. Ja. Goddag, og velkommen til Wine Factory endnu en gang til vores boblende rivelighed. Hej, Mark. Det er 2. december i dag. Det er den nemlig. Klokken er mange. Og vi skal drikke nogle bobler. Skal vi. Og velkommen til. Tak. Det er første dag, du lige er på. Det er første gang, efter jeg har Rasmus og mit fantastiske 1. december også, det går. Og det var dejligt. Og det var dejligt. Lad os se, om de gode takter fortsætter. Ja. Og se, at julemanden er med her. Det er en tung sok. Det er en tung sok i dag. Der er tung. Det er rigtig fint. Nej. Nej. Okay, kom op igen. Nej, så. Der er en til dig. Ja, der var dig. En til mig. Vi skal snakke lidt kava i dag. Ja. Det bliver faktisk, det bliver sgu meget sjovt. Kager igen, ja, nok noget af det billigste, som du kan finde herhjemme, altså blandt de her boblende produkter, hvis det skal være inden for rammen af det her champagne. Jeg har stor udvalg af det, og der, vi ser rigtig, rigtig meget, når vi kigger på alternative boble, ser vi rigtig meget kava. Ja, det er godt. Men hvad er kava? Helt generelt. Det kommer fra Spanien. Det er sgu ikke. Hvad? Hvad er det? Kava? Nå, ja, jamen det er, du har fuldstændig ret nok, det kommer fra Spanien. Det kommer fra Spanien. Ja. Og der er nogle krav, der skal opfyldes for at må kaldes kava. Korrekt. Det skal laves på metode traditionelle, altså metoden, man bruger i champagne. Ja. Nå, det. Kan vi synkron lukke? Det var ikke. Der var ikke. Ah, nej, Mark, for sæt. Nej, det kommer her. Nej. Det er godt, det her. Jo, det er skide godt, det her. Det er godt, vi fortsætter. Vi fortsætter. Det er lige meget. Kæft, kom. Ja, det er lige meget. Sådan. Så måske Tobias, jeg kan komme ind med noget at tørre op med. Ej, pjat. Det er godt værd, at vi har tabt slaget med video. Nej, vi har ikke tabt krigen. Nå. Ja, det gik lidt galt, Tobias. Tak. Ja, 95% kommer fra Paladets i Catalonien. Ja. Det er ikke noget krav, at det skal komme derfra. Det er bare nu i gang, som det er. Det kan komme fra rigtig mange andre steder i Spanien også, men altså, som sagt kan man 100% komme altså fra Catalonia. Så ja, man kan næsten godt sige, at det er jo hovedområdet. Det er det jo. Det er det jo. Og de to, der er to store, det er Cordonnieu og det er Frexinet, ja, som er de helt store. Ja, det er jo meget store kvantitative også. Jo, men det er bare det største procent. Ja. Ja. Hvad er det så, det har? Det er minimum et år, ikke? De skal det. Jo, det mener det. Det er det, der minus i kave. Sådan noget brug. Altså, det skal jo laves på champagne-metode for det første. Det var vi inden over, ja. Det var vi inden over, ja. Altså, det bliver nødt til at laves på, for du kan kalde det kave. Og jamen, altså, druerne, det er sådan lidt sjovt, fordi de bruger jo Pinot Noir og Chardonnay. Mm. Som man efterhånden har gjort mange andre steder, igen for det her kvalitetsbevidste producenter. Man bliver næsten nødt til at bruge Chardonnay, næsten lige ved, hvad der sker, for at få noget rigtig, rigtig godt ud af det. Har man næsten indset alle steder i verden. Men de bruger altså også stadig deres lokale Macabeo, Perrada og Extrello. Det er de der tre meget, meget lokale druer, som du ikke ser nogen andre steder. Det er ret sjovt. Så hvad mangler du? Hvor mangler vi? Hvem er det derfra? Det kan vi jo. Skal vi lige finde det? Ja. Jeg tror, det går lige. Den kører du åbent på, så smager vi. Smager blind. Jeg kan huske, det koster 80 kroner. Jeg kan ikke huske, hvem det er, der har sendt det. Nå, det finder vi ud af så. Jamen altså. Så det er sådan lidt generelt kava-tingling, ikke? Ja. Ja. En meget, meget gæret næse. Vinmonopolet. Vinmonopolet. 80 kroner. 80 kroner, ja. Det er godt. Og vi skal selvfølgelig huske altid at sige tak til dem, der har sendt os de her flasker, fordi uden deres hjælp ville det være rigtig, rigtig svært at køre den her kalender. Ja. Så vi har Vinmonopolet i dag, og vi har Philips & Wine, der har sendt den her. Den kommer vi tilbage til senere, men de koster begge 82 kroner. Så er det. Ja, igen, altså, som jeg sagde, meget gæret næse, ikke? Altså igen, altså typisk det her, kava igen, det, altså, det er jo typisk meget frugtigt, mere sødligt. Ikke fordi det er restsødme overhovedet, det er gæret helt derbrudt, men jeg har bare en eller anden en frugtsødme, så det bliver mere blødt, mere fløjsblødt, mere venligt, mener lede. Ja. Der er heller ikke så meget syre, vi er også et varmere sted, ikke? Så det giver lidt sig selv også mange gange. Men altså mere får jeg sådan set ikke så meget. Nej. Det er fint nok. Og 80 kroner, siger du. Mhm. Mm.
Det er meget, meget anonym, synes jeg. Ja, jeg synes, der er en stor bitter note. Bitter, bitter. Og sådan lidt, hvis du bider helt ud i skralden, altså det der hvide der på appelsinerne. Ting. Jeg får ikke meget bitterhed. Nå, det kan jeg jo ikke gøre for. Nej, det kan jeg ikke. Prøv lige gennem det her, hvad? Jeg synes bare, at den er meget, meget, meget hensbrug. Den har meget her franskbrudsagtige ting. Ja. Altså, den er sådan, den er meget nede på jorden. Der sker ikke meget syremæssigt. Der sker ikke så meget smagsmæssigt. Den er sådan meget, meget, meget sådan putte-nuttevin. Ja, altså, det bliver sgu lidt for kedeligt. Ja, det er kedeligt, ja. Ej, synes jeg. Det skal vi ikke dvæle for meget ved. Lad os bare gå videre til den næste. Ja, det kan. Sumarokka. Sumarokka, og den her, hvad hedder den? Den hedder Lignidat. Mm. Det lyder indisk, men det er smidt. Jeg tror så. Lignidat. Sumarokka skal. Du må være og det her har orka. Det er en 2010. En 2010. Spændende. Spændende. Årgangskava. Ja. Merci. Det er jo ligesom i Spanien, du behøves ikke at proppe årgange på. Og det ser vi jo så også rigtig ofte, at det er en årgang. Og derfor så er det jo lidt interessant, når der er en årgang på. Lidt mere frisk, eller det er meget mere frisk end et. Goddagsyre, der var den lige. Mm. Og mere behageligt, mere sammenstukket. Mm-hmm. Bedre sammenstukket havde det. Det er, syren er der, frugten er der stadig, stille og roligt. Men der, altså, mere sker der sgu heller ikke. Vi kommer ikke rigtig ud af dansen, vel? Nej, det gør vi ikke. Jeg synes, det smager jo fint, altså. Den anden, den var for en ny smag, måske ikke helt som jeg havde bitterheden der. Så sådan den der, det smager fint. Jeg synes, det kan godt lide duften. Ja, altså, ja. Igen frisk. Frisk det syre, den kunne færre sådan. Igen det her, det, igen typisk kava, ikke? Mm. Altså, stille og roligt. Jeg synes sgu, det er fint. Det, hvad koster det? Var det også en 80 kroner? Mm. Ja, altså, det er jo 80 kroner, det er godt. Det er stille og roligt. Godt niveau. Men så har han rigtig god syre. Nej. Lad os bare lukke dem der. Det synes jeg, fordi... Lad os sige den første. Jeg skulle få neutral. Neutral, når jeg sidder over og køber, ikke? Nej, altså, det smager jo ikke ubehageligt. Det smager bare sådan lidt... Altså, det kommer jeg på, hvem du spørger. Ja. Nå, altså, hvis du fik bitter, du må gøre... Altså, nej, jeg vil hellere have den på neutral. Det kan du godt sige. For mig så er det ikke køb, ikke? Du siger neutral. Sådan er det. Ja. Den anden... Ja, er det et godt køb? Mark, forklar lige, hvorfor det så bliver neutralt på Wine Factory, når Morten siger på neutralt, du siger. Fordi som tager altid den højeste af de to. Ligesom er pointene. Mm. Jamen altså, godt køb 80 kroner. Hvad er pointmæssigt? Jeg ligger nede på 4,85 på den der. På den der? Ja, den er for kedelig. Den her ligger, der ligger jeg så længere nede. Jeg ligger på 80 der. Du, okay. Vi tager igen den højeste white page, så det er din, der kommer til at stå nede. Altså, jeg synes ikke, det er dårligt. Jeg synes bare, det er bare kedeligt. Mm. Altså, sker ingenting. Det er bare pakket meget ind. Så du ender på? 84. 84, godt. 84. Hvad er du så på den her? Jamen, så må jeg lægge 88. Okay. 87. Hvis du er 87 der, 87. Så lyder det også til, at det er et godt køb for dig. Godt køb. Jeg er lige en spids lavere på den. Jeg er på 86. Og jeg kunne godt være neutral på den. Jeg synes ikke, at det er noget, du behøver. De er ikke derfra nede på sin og hente. Altså, der er... Godt. Neutral. Men det ved jeg ikke. Altså, det kan godt. Du må jo gerne tro. Nej, jeg synes faktisk... Altså, jamen altså, 87, det... Ja, sådan er det. Så må det blive. 87. Ja. 84. Neutral på begge to. Ja. Pump færdig. Skål. Ja. Det er meget godt, Rasmus, at køre nu.